Hej, mit navn er Barbara, og mit kunstnernavn det er Bakaos. Velkommen til mit fantasitastiske univers, fyldt med farver og prikker og streger og detaljer. Jeg glæder mig til at vise dig hele paletten af det, jeg kan. Kender du historien om den grimme ælling, skrevet af H.C. Andersen? H.C. Andersen han brugte jo en pen til at skrive sine eventyr med. Jeg bruger en pen til at tegne med. Jeg er nemlig ikke kunstmaler, men jeg tegner. Jeg tror, jeg vil betegne mig selv som en tegnetosse. Jeg tegner på mannekinger. Her er det snedronningen. Hun har været med over at blive udstillet på H.C. Andersen Festivalen i Odense. Og når jeg tegner på hende, så bruger jeg blandt andet min pen. Og det her, det er mannekingen Liv. Det er den første mannekindukke, jeg lavede, og hun betyder rigtig meget for mig, fordi hun startede en hel masse for mig som kunstner. Og så tegner jeg på vaser og på sten i mange forskellige størrelser, helt små og helt op til 1,8 ton. Og så arbejder jeg på lærreder, og jeg tegner på hele lærredet, så også ude på siden. Så man har en oplevelse, uanset hvor man er i forhold til billedet. Også hvis man ligger nede på gulvet. Det tror jeg ikke er så tit, der er nogen, der gør, men jeg snyder altså ikke.
Jeg kan tegne på stort set alting. Det her, det er en kakkelovn. Den er over 170 år gammel. Det kunne også være en væg, et gulv, et hus. Hvad som helst.
Og det her, det er så mit atelier. Det er her, hvor jeg slipper alt min fantasi løs. Jeg håber, du har nydt rejsen igennem mit fantasiunivers. Åh, jeg har bare så travlt nogle gange. Jeg vil nogle gange bare ønske, at jeg kunne få en hjælpende hånd. Tak. Hej hej.